Nå, jamen, morgen internet, 25. maj 2023. Jeg er lige blevet, hvad skal man sige, nægtet hjælp igen. Fordi det løser nok sig selv det hele jo. Det er jo bare, efter en samtale har den her sådan, universitetsuddannede person, whatever, fordi det er man jo rent faktisk, når man er psykolog. Og igen, for lige at starte ud med det, ja, det der med at chikanere nogen og selvtægge og sådan noget, og ting og sådan, lad være med det. Det kan jeg ikke se, at der kommer noget godt ud af, at nogen skulle behandle andre skidt, fordi jeg påstår, at jeg bliver behandlet skidt. Det kan jeg sådan set ikke se, at der skulle komme noget positivt og noget overbærenhed og så videre ud af. Men igen, at man med en universitetsuddannelse kan sidde og sige efter et møde, om prøv lige at høre her, du er altså ikke deprimeret, er du altså ikke der. Hvordan fanden kan man baseret på et møde have nok informationer til at komme med, efter min mening og opfattelse, i noget så tåbelig udtalelse, og fuldstændig fagligt og sagligt, ikke underbygget, ikke underbygget, altså, hvordan kan man, og så også, som jeg også ser den samtale med hende her, og igen, jeg ønsker ikke at hænge nogen ud, på noget punkt. Jeg har behov for hjælp lige nu. Og når jeg engang kan få lykkepiller, antidepressiv, whatever. Og jeg sidder overladt til mig selv, og bare, der kommer under ro på det. Det er nok noget, du selv finder ud af, ikke? Jeg ved altså ikke, hvad fanden man ellers skal gøre. Så igen. Og jeg har jo også henvendt mig, jeg ved ikke, hvor mange gange til. Det kan man også se på min kanal. Jeg ved ikke, hvor mange gange til socialtilsyn. Socialtilsyn mit, men det er jo også bare, nej, skal vi få kræften op? Ja tak, hvis I lige gider at føre tilsyn, som er eneste opgave, det kunne da være rigtig dejligt, tak. Eller har I bare tænkt, at jeg sidder og drikker kaffe, eller hvad? Er der mere kaffe? Nej, du skal lave noget kraftedme. Seriøst, det er et eller andet, det er et bedt små. Altså, når man er, hvis jeg er så stort et problem for alle de her sagsbehandlere der, hvis jeg er så stort et problem, igen med stregerne, jeg opfordrer ikke til noget, det gør jeg på intet punkt, men jeg tænker en gang imellem på, hvis jeg er så stort et problem, hvorfor tager man så ikke bare Manfred, slæver ham ud bag en lade, og så, ja, så er det problem skulle overstået. Fordi hvis der ikke er nogen, der fatter det, så med sådan en behandling her, jamen som man bevidst eller ej, udsatte borgere er bare ikke velkommen på noget som helst punkt i det danske velfærds- og retssystem, når man ikke engang kan få lykkepiller. Det er ikke benzodiazepiner, det er lykkepiller. Lykkepiller, antidepressiv, whatever. Og efter et møde. Ikke sådan et på, så ved jeg ikke, 5 timer eller andet. Nej, sådan en time til land, tror jeg det var. Der har man nok information til, om du er altså ikke lige deprimeret. Og hvis det er, så kan du bare lige give mig en henvisning fra din egen læge til at blive henvist og spille din tid igen der. Men ved du hvad? Og du er også udsat for en hel masse ting, så jeg der bare ikke kan give ord på, så man på noget som helst punkt uden nogen hjælp og støtte. Men ved du hvad? Det er klart nok sig selv da. Hele ugen også lykkepiller, fordi fuck dig jo ikke. Jeg siger ikke, at det er det der tankegang, men det er sådan, hvordan jeg ligesom, hvad jeg ligesom er efterladt med, og hvordan jeg har det. Altså det er, og at man ikke kan forstå det, og sætte sig ind i det som universitetsuddannet, igen, hvad psykolog rent faktisk er. Og så bare sidde og sige, jeg kan da godt forstå, du er skuffen da.
Ja, jeg er skuffet, men jeg er kraftedermame også en masse andre ting. Blandt andet deprimeret. Og jeg har af god grund, tydeligvis, når det er den hjælp, man modtager, lært ligesom at begrave min følelse langt nede. Rigtig langt nede og rigtig langt væk. Så at man, og det ved man også godt som universitetsuddannet, det er der bare mennesker, der gør for at overleve rent psykisk. Og hvis man tænker, om jeg er da bare superduper og en fantastisk træ efter et møde, kan afgøre, om vedkommende gør det, eller om vedkommende er det, er noget som helst at lege, fordi det kan jeg da bare. Jeg opfordrer ikke til noget som helst. Intet. Det gør jeg ikke. Altså, fordi at behandle andre folk dårligt, fordi at jeg påstår, at jeg bliver behandlet dårligt, det fører hverken overbærenhed med sig eller noget som helst. Det kan jeg ikke sige, det gør. Så lad være med selvtægt og sådan nogle ting, jeg siger, det er. Jeg ved ikke, om man kan gøre andet end det her efterhånden, fordi som sagt, eller også af de andre videoer, whatever. Jeg har kontaktet det socialtilsyn midt og alt muligt andet, der er skille i gang, og det fremgår også i min kanal. Alt mellem himmel og jord, mand. Næh. Menneskerettighed, det gælder bare ikke for dig, lidt udsatte, hvor kan du holde din kæft? Så. Og der rent faktisk også bliver spildt og går danske skattekroner til det, det fatter jeg simpelthen ikke, at man som politiker eller leder eller chef eller whatever kan sidde og sige, jamen det er da bare en fantastisk god idé da. Fatter det ikke. Men altså ja, kan du lukke røven, Manfred, fordi nu er der så også lige 10 minutter samtale, hvor jeg er med en psykolog. Som jeg rent faktisk synes, jeg behandler rigtig pænt og anstændigt. Så nedtalende og nedladende og nedværdigende, som vedkommende rent faktisk er imod mig. Uden tilsyneladende at vide det. Så, yes. Moin. Det er moin. Manfred, jeg ringer lige til dig for at give dig en tilbagemelding. Ja. Og jeg har netop drøftet det er en sag med vores overlæge teamet, og det vi tænker, det er, at vi vil gerne anbefale egen læge, at han øger dig til 30 milligram gange 2 af din elvanse. Ja. Og så tænker vi egentlig, at I skal starte med det, og se, hvordan du profiterer af det. Fordi lige nu, som situationen er med flere flytninger inden for en kort periode og mange turbulente oplevelser, der tænker vi egentlig, det vil være godt for dig at få lidt ro på det, få hjælp til din ADHD. Ja, okay. Jamen, ro på. Men ikke nødvendigvis, at du skal til at komme her i ambulant regi og have sådan en anden behandling. Men altså, undskyld, det var bare, altså, jeg synes, det var lidt, fordi det er sgu lidt, altså, den ene modsiger den anden, og jeg sidder sådan set bare og bryder mere og mere sammen psykisk. Jeg synes sgu godt nok, det her, det er sgu en, jeg sidder her fuldstændig alene, og det eneste, der jeg snakker med, det er du enten jer, eller, hvad skal man sige, en gang imellem lægen der. Så at jeg rent faktisk kunne få lov til at komme i ambulant behandling og snakke med nogen selv, det kan jeg sgu ikke helt se ved skade. Og jeg kan ikke helt se, hvordan der skulle komme ro på, når jeg ingen støtte og ingen hjælp får til noget som helst. Nej, og det er jo også det, vi tænker, at det du kunne have brug for, det var i virkeligheden støtte og
og vejledning i det daglige, men vi kan også se, at du er jo tilkendt et botilbud og bor på et botilbud, så det undrer mig, hvis du ikke modtager noget. Det gør jeg så ikke. Nej, og det tænker jeg, at det skal du da i hvert fald have en snak med din egen læge om, at du ikke oplever, at du får noget som helst kommunalt. Det har jeg så også gjort. Og grunden til, at jeg rent faktisk har henvendt mig til jer, det var jo det eneste, jeg kunne gøre for ligesom her og nu at få lidt mere ro og lidt mere overskud og lyst til ligesom at stoppe om morgenen. Altså, så jeg rent faktisk måske kunne få lidt mere overskud til at rette nogle klager over den her opførsel, jeg bliver udsat for. Ikke? Altså, nu skal jeg så åbenbart snakke med egen læge om hvad helt præcist, at jeg lige kan få 30 mg ekstra af noget ADHD-medicin, og så skulle det så løse det hele. Jamen, jeg er bare sådan lidt... Jeg tænker ikke, det her, det skulle hjælpe mig. Ja, jeg tænker ikke, det løser det hele. Det tænker jeg ikke, det gør. Det løser intet som helst. Men det hjælper dig til at få mere ro på tankerne, og måske få noget mere ro i kroppen. Men det er klart, hvis du samtidig oplever, der er belastet af at mangle noget i din hverdag, altså mangle nogen at snakke med, simpelthen mangle noget at lave, så skal vi jo også, altså så skal der jo være fokus på det, men det kan vi ikke hjælpe dig med herfra. Det vil være i kommunalt regi, de skal hjælpe dig med det og støtte op omkring det ønske. Og det kan egen læge lige så godt, eller faktisk bedre end os, håndtere, end vi kan. Ja. Den del med antidepressiv, det er så heller ikke lige noget, I synes, I... Altså, som jeg eller som vi vurderer det, Manfred, så lige nu tænker jeg ikke, at du er, hvad kan man sige, klinisk deprimeret, men du er lige så meget overbelastet af alle de ting, der er sket inden for en kort periode. Og hvis det bliver sådan, at egen læge tænker... Jeg kan ikke gå rundt og tænker på, men vælger at lade være med at gøre det, fordi jeg ved, der er noget bedre end det her, og slår mig selv ihjel, fordi jeg bliver behandlet så fucking dårligt, og vælger at undertrykke det. Det er ikke at være deprimeret, og ikke kunne finde ud af at komme op om morgenen, eller hvad? Det er også et problem. Ja, det er da også rigtig svært. Ja. Mm. Så at jeg lige pludselig, ud fra et møde, at I så kan vurdere, om du faktisk ikke deprimeret. Det har jeg sgu også ekstreme problemer med, ligesom at sætte mig ind i, hvordan I kan det. Ja. Det finder jeg meget, meget underligt. Det gør jeg sgu. Så hvordan får jeg så fat i noget antidepressiv nu? Jeg tænker, du skal snakke med egen læge om det igen. Altså det jeg fortæller dig, det er også det, at jeg skriver til egen læge. Og så er det jo okay, hvis I så er uenige, men så er egen læge jo ikke forhindret i at ordinere antidepressiv behandling til dig, hvis han vurderer dig, det er det rigtige. Det vil han ikke. Han har specifikt henvist mig til jer, for I kunne gøre det. Ja, og vi vurderer ikke, at det er relevant lige nu. Men det kan jo være, at det bliver det på et tidspunkt, Andreas. Så er du velkommen. Altså, så må du snakke med din egen læge, og hvis han siger det samme til dig igen, det vil han ikke røre ved, så må han genhenvise dig hertil, og så må vi tage en ny samtale. Ja. Og man undrer sig over, hvorfor udsatte borgere lige pludselig går amok med den der hjælp, man bliver tilbudt. Det finder jeg sgu forundrende, at man undrer sig over det. Altså for vitaminpillerne inden for psykofarmika, antidepressiv, det går da ikke få, lille vand der. Jeg må sige, at det finder jeg sgu besynderligt, hvordan man så kan sidde som neurotypisk og tænke, nej, det er kraftigt mærkeligt, at udsatte borgere, de går amok. Men ved du hvad? Jeg finder det ikke mærkeligt. Jeg finder det ikke mærkeligt. Og jeg kan godt forstå, at du bliver rigtig skuffet. Du finder det ikke mærkeligt, at når man ikke får nogen hjælp, og man bliver kastet rundt i systemet, og man sidder og siger til en psykolog, prøv nu at høre, ved du hvad,
Jeg overvejer sådan set at slå mig selv ihjel hver dag, men jeg hiver mig selv ud af det, fordi jeg ved, der findes noget bedre, om du faktisk ikke deprimerer. Jamen, så undrer du dig, jeg kan ikke lige helt, altså det er virkelig ikke for at fornedre dig eller fornærme dig, men altså igen, jeg har meget svært ved at se, og så efter et møde, jeg har meget svært ved at se, hvordan man kan undre sig over, at udsatte borgere tænker, for satan, der er det, der bare noget pisse det her, vi skal lige ud og mennesker, der er et eller andet lag. Det er det, jeg siger, jeg har lyst til at smadre nogen, men jeg siger bare, jeg har meget svært ved at se, at det er besynderligt, for særligt for fagpersoner. Men igen, jeg ser ikke, at der kommer noget positivt, eller konstruktivt, eller brugbart, eller noget som helst ud af det her. Men planen er i hvert fald nu, at egen læge bliver informeret om det her, og bliver også anbefalet, at han kan starte dig op i de 30 gange 2 milligram. Og hvis det er, at han så på en eller anden måde står og stadigvæk har brug for noget sparring, så har vi også skrevet dem, så er han velkommen til at kontakte os og kontakte vores overlæge teamet. Så den anbefaling kommer også med til egen læge, at han kan ringe hertil. Nej, det er faktisk kontakt, fordi det nedlægger jeg forbud mod den tåbelighed, jeg sidder udsat for lige nu. Det gider jeg simpelthen ikke. Jeg bedre siger til dig, at jeg overvejer hver eneste dag, jeg slår mig selv ihjel, og så sidder du og siger, nej, du har det fantastisk, du skal ikke have antidepressiv. Og så sidder du og tror, at jeg rent faktisk vil sidde og sige, vil du være egen læge, du kan da fint kontakte det her super duper ukompetente team. Ej, det tror jeg sgu ikke, du skal regne med. Altså, jeg finder det rent faktisk ekstremt nedværdigende, at du sidder og fortsat taler sådan der til mig. Jeg synes godt nok, det er så nedværdigende, og jeg forstår ikke, hvordan man kan sidde som psykolog, altså man rent faktisk er universitet. Og sidde og have... Men Manfred, jeg tænker, jeg er ked af, at du er skuffet, og jeg er ked af, at det ikke var det, du havde håbet på. Men jeg vil også anbefale, at gå til egen læge og blive genhenvist, hvis du vil have en second opinion. Men ellers så tænker jeg, at vi skal slutte den her samtale. Fordi... Jeg snakke med jer igen. Nej. Du ved til synligheden intet om autisme heller og ADHD. Nej. Altså, det gør du sgu ikke. Men jeg tænker, at vi bliver nødt til at afslutte den her samtale. Det gør vi. Det kan du fandme bande på, vi gør. Trods du godt nok behandler mig ekstremt nedværdigt, når du til synligheden ikke overhovedet er klar over det. Så ønsker jeg dig en god dag. Jeg håber, du rent faktisk på et eller andet tidspunkt lærer at hjælpe andre mennesker. Men igen, morgen, have en god dag.